og velkommen til naturprogram.dk. Hallo! Jeg vil lige lave 2 tricks, og så vil jeg fortælle jer, hvad der skal i vores program. Den her er til fatter, tak kameramand. I lægger nok mærke til, at jeg ikke har sko på. Det er fordi, at jeg elsker kras. Kameramand, vær lidt hurtigere. Kras er så dejligt. Har I nogensinde prøvet kras med en terne? Kameramand. Kras med en terne. Kameramand, hold lige min ting. Nå. Jeg tror, der sidder en bil. Kameramand, det er her, det foregår. Jeg tror, der sidder en bil. Husk på, børn, jeg elsker dyr. Hader natur. Bip, bobbidi du, habbidi du, dab du da da, hobla, dubbidi da, Vi tager en vej forbi en myretur, og jeg er i fart her. Men husk på, børn, natur er dejligt. Kameramand, det må være lidt hurtigere. Nå, her har vi Bo Jensen, som I alle sammen ved, og Bob Jensen. Nå, Bob Jensen og Bo Jensen. Hvad synes I om græs? Jeg synes, det er meget drift Vær hurtigere! og dum, og alle de andre dumme ting i den familien. Bo Jensen, Bob Jensen. Jeg synes altså, at græs er rigtig dejligt. Okay, den er vi. Au, for helvede! Ej, det er ikke færdigt! Ej, det er ikke sjov med! Videre til en anden størrelse, kameramand. Kameramand! Nå, kan I så bare stille før? Nå, men temaet er græs. Og jeg har lovet vores sponsor. Bo Jensen og Bob Jensen, kom lige herhen. I må godt løbe. Jeg kommer bare. Kan I lige underholde kameraet, imens jeg tager ting på? Hej mor. Det er mig, der hedder Anders. Jeg er din bedste søn. Nå, kom her, Bo. Du havde altid ham der. Kameramand. Ej, altså, du skal... Kameramand, det er her, vi har lovet. Okay, kan I så være stille? Okay. Vi har lovet vores sponsor, at vi skal tale om motion. Ja, kom. Motion er en vigtig ting for børn. Uden motion havde vi ikke. Klip det væk, kameramand. Nå, men nu, motion er så dejligt. Uden motion havde vi ikke andre ting. Motion, det er så andre sjove ting. Man skal huske at smile til motion. Og uden motion havde vi ikke set. Jeg hader motion. Hvad er der galt, man? Ens forældrekemer var slægt, mand. Nå, vi er nået til dagens stunt i dag. Og til dagens stunt skal vi have noget stunt. Kameramand, film lige ind på det her. Nå, nu kommer det. Du skulle ikke have snakket, da jeg hoppede. Unger. Pas det lige med den. Mente du det? Nå, inden vi slutter, så skal jeg fortælle jer en ting. Det her. Motion er vigtigt for vores tradition. Det rimer. Nogle gange skal man bare tænke på, for at få slik skal man have motion. Andre gange skal man tænke på, Nå, men nu må jeg sige farvel. Så det skal jeg have en god omtale. Nej. Og i dag vil jeg bare lige sige, jeg har husket at sætte hår til tøsserne. Det har jeg. Gå væk! Dumme! Gå væk! Find mig, kameramand. Nå. Farvel! Det var afsnit 4. Hvis du er dygtig, så se. I dag har vi Bo Jensen, Bob Jensen, mig, ham. Det var svært medvirkende. Den her var til fatter.
Tak, kameramand. Ja. Slut!